Hej, jeg hedder også Ann. Det er mig igen. Og nu er jeg blevet en helt anden. Jeg er meget mere hurtig. Ja, så derfor vil jeg kalde mig selv for Rap Ann. Han er begyndt at gå til psykolog. Det må I lige tage, som det kommer. Ja, jeg hørte ikke noget. Så det er godt. Det er også bare helt okay. Ja. Det er godt. Og prøv at se, nu laver vi en test. Nu går hun. Det var ikke så godt. Nej, men den kommer jo tilbage. Ja, det kan den. Ja. Det er godt. Se, det har virket. Hej. Jeg er sulten. Vil jeg gerne spise dine blomster? Nej, det må du ikke. Men så må du tælle til 10. 1, 2, 10. Ja. Så længe det virker. Jeg er næsten lige ved at blive sur. Nej. Hej. Hej. Ved I hvad? Nu er det bare ikke sjovt mere. Nej. Ved I hvad? Så nu går vi bare. Nej, du skal blive glad. Nej, det er godt. Vi ses. Ja.